Bjarke Christensen, velkommen tilbage i Håndbold. Tak skal du have. Hvordan har man det som uh, Bjarke Christensen lige nu efter aftalen er gået på plads? Øh, der er man rigtig glad. Rigtig glad og stolt, ikke mindst for for oplevelsen for at komme tilbage. Og du har den grønne på igen efter nogle år. Hvordan er det at have den tilbage på, på grøn igen? Det er specielt. Det er en uh, speciel følelse. Og nu her, når jeg står og, og snakker om det, så kan jeg godt mærke, at, at hårene de rejser sig lige så stille. Uh, så det er, det er jeg er rigtig glad for. Du har været væk i nogle år i Mos og KF Kolding. Hvad er det for en venstrefløj og en goalgetter, du er blevet til, der vender hjem til Skjern i 24. Det er en anden udgave, end da jeg forlod. personligt er jeg stadig den samme, glad, energisk, direkte. Øh, er, har den nok taget en, en endnu større drejning. det er klart, jeg kom måske, eller tog fra, som den lidt den safe type, men man kommer hjem med, med stor selvhed og tro på egen evne, og spilsidsmæssigt har, har det også ændret, øh, som du selv var inde på. Du er jo lige ved at kigge på din gamle og din kommende hjemmebane, Skjernbank Arena. Hvordan bliver det at løbe igen? Med den grøn trøje på? Det bliver fedt. Det er, det er klart, det er noget, jeg ser frem til. Jeg tør ikke øh, tænke på det endnu, øh, fordi øh, det er klart, det bliver det bliver følelsesladet på et eller andet punkt. Øh, men at men vende tilbage efter, og ja, fire år bliver det så. Det, øh, som skjerndreng, der, der er det noget, jeg ser rigtig meget frem til. Der er jo ikke øh, nogen tvivl om, at du har skåret et hav og der er også øh, et vist forventningspres ved at vende hjem. Hvad er det for nogle tanker, man har gjort sådan ved at komme hjem i 24 øh, Jamen, Jeg tror, det handler lidt om, da jeg tog fra, øh, har lært mig, mig selv bedre at kende. Jeg øh, tog lidt fra som en tryg, som jeg troede, jeg øh, fandt ud af, at, at det, det er jeg ikke øh, på nogen par meter. Øh, og det pres og den udfordring, det vil det være at vende hjem øh, med de forventninger, som så kommer nu, øh, det tiltalte mig. Øh, For jeg har fundet ud af, at jeg, jeg præsterer rigtig godt under pres. Og, og når nogen forventer rigtig meget af mig, når jeg har en stor rolle, øh, det er der jeg er bedst, øh, som så plus de udfordringer, det vil være at vende hjem til, til en hel halv, hvor du kender alle sammen, det, det tror jeg, vi det gør det helt unikt.